Kom ind for, chefen. Jo, tak. Jeg skal til Nørre Farimagsgade. Vær rolig, chef. Jeg kender godt den gade, du snakker om der, men jeg kender godt den gade. Super. Prøv at, chef. Er det okay, vi hører noget musik? Er det okay med dig, hva'? Hvis vi hører noget Birthe Kjær, mand. Nej, jeg vil gerne sidde lidt i fred, far. Hvad snakker du om, mand? Prøv at, Birthe Kjær. Vi maler byen rød! Vi maler byen rød! Prøv at, når Birthe Kjær synger det, ikke også? Så kommer det fra hjertet. Prøv at, Birthe Kjær, hun er gangster, ikke også? Når hun synger, prøv at, når Birthe Kjær siger, vi maler byen rød! Så synger hun virkelig om et drive-by, man. Hun bare plukker en masse bold, man. Det er selv sygt, ikke også? Prøv at, Birthe Kjær, Chuck Norris, det samme, mand. Vi maler byen... Undskyld, gider ikke at lade være at synge og bare køre? Hvad sker der, chefen? Birthe Kjær, hun er det vigtigste i den danske sangskat. Forstår du, hvad jeg siger her, eller hvad? Og jeg beder dig bare om at holde din kæft. Vi maler byen rød! Nå, nu bliver du bange, hva', chefen, hva'? Bliver du bange nu, chefen, hva'? Gør du det? Den er ikke sikret, man. Slap dog af, mand, ikke også? Ja. Tiden er vi bange, Ved du hvad? Tak for i aften. Hvad sker der, mand? Jeg har også Dorte Kollo. Racist, mand.